Ikaw. Okay. Ayun na. Tira mo. Oo, ne. Kita natin pilo ka ng tayo. ID. Karon taman da. Kaya talibutan ka rin. Ganito. Kulay. Ay, kumay tayo. Uy! Sit ka. Jeg vil Så er der en mand, der bare kommer, så ser man sådan et klip fra den næste station, så er der en mand, der bare går ud af toget med en øl og så hendes barnevogn. Så er der en aftenstation, der venter, hun går ind og barnevogn. Så sidder man der ikke vel. Papansin niya. Det var nok det rigtige valg at gøre. Ja. Ate niya, Lunsi na. Det er okay. Lunsi! Okay. Nu er I lige været. Så siger det 10 var på bar, og jeg skulle hjem derfra. Med Ulve og Anja. Det skulle jeg til. Metroen eller S-tog sammen der. Så kom vi ned til metroen, og de siger, ja, den kommer nu. Så siger jeg, okay, jeg tjekker lige ind. Så de går ind i metroen, jeg tjekker ind. Så lige der kommer tilbage, så lukker den, så kører det også. Ja, præcis. Men der var kun det. Ito, Lunsi na. Slår mig ikke Men lidt. der var jo, jeg kom faktisk Det er jo i helvedes til. Jeg skulle sige, du slår mig ikke lidt, og så til op. Ja, og det gik lige galt på det, men det gik galt. Jeg skulle til Limhus, så skulle jeg tage en bus hjem. Så først så står der 10 minutter. Så står der bare sådan 1 minutter. Tiket. 12 minutter. Så står der Tiket mo rin din. Så står der ikke en ekstra bare ved. Hele tiden op og ned og kommer det. Hvis kommer der en bus, kører den bare forbi. Der var ikke plads. Jeg fik tid. Det var bare så simpelthen. Så helt. Jeg ved ikke, så jeg må bare lige snakke med hende, ikke også? Lige at høre. Ganito yung ticket dito. Jeg snakker med hende, og så fik jeg Anna til at komme og hente os. Så kørte vi hjem. Nej, det er ikke kommet noget selv. Ang marami muna tatatry. O kaya ang simbol. Ved du bare ikke? Det er jo så nu. Jeg ved det godt, ja. Ito 24 hours naman ang ticket ko. Hindi mo bintang ko na Galaw mo? Galaw mo na? Super galaw. Super galaw mo. Gusto mo mga ako, puro ka gano'n.
Kainin ko yung ano mo. Kainin ko yung tenga mo. Oh, mata. Sino yung mata mo na? Sino yung mata mo? Mata. Ilong. Bibig. Tenga. Isn't. Mata. Ilong. Bibig. Tenga. Isn't. Oh, appear? Appear? Appear. Oh, close open tayo? Close open tayo? Ikaw? Close open ka? Close open ka? Close open, close open. Ikaw? Close open, close open. Sige na. Ganyan mo lang, oh. Ganyan lang. Ikaw? Get out, baby. Close open, close open. Close open, close open. Uy, ang galing. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Ja, gott folk. Jag kan inte låta det som strokes. Och så har man en lite allemaal. En förrättning på 3:59. Det är lugnt extra. Gusto mo uminom tubig? Gusto mo ng tubig? Alvesta veckor. Yan ba? Inom ka ng tubig? Rullgångar och dörrar fria från bagage. Större bagagen sitter under sätena och mindre bagage står på hytten. Radiator och passagerarna avståndet mellan vaggon och vi får önska en trevlig resa. Jag och min kollega kommer snart att utvisera biljetter. Vi ser gärna att ni har det. Welcome to the service of train. This can take us from Malmö. Vi är Lund, Exel, Hässleholm, Oslo, Alvesta veckor, Emmaboda, Nordå and Kalmar. About 12 is known Please keep our hand doors from luggage and always keep the distance. Bilis, no? Bilis niya na, Kof. We wish you a pleasant journey. Alam mo, bilis niya, no? Ito duya, babe. Kung kaya mo kanya yung sbedo lang, gaya ka rin. Laut-laut sa siguro ka na. See. Haway ta. Jeep. Baka yung jeep. Tara, tara. Ay, na yung tree na, oh. Kaya tayo kanyang kabila. Okay, niya pala ito niya. 9:16 AM din. Nine, 10 minutes mo rin.
9:06 na. 9:06 na. Magkabala. Evgenia. Tulog. Kenny. Magbayad ka pa, be. Dapat kayo ayos eh. Wala yung bangko na eh. Gandang sa madman. Wala. Kung wala ba siya naman din eh. Nästa, Universitetssjukhuset. Kaya may, pindutan may lalang.